Tak for det, og tak for ordene, Poul. Og ja, det er ikke sådan, at jeg har tænkt mig at starte fra en ende og slutte på den sidste side, for så vil vi jo sidde her i flere døgn. Men jeg vil lige give jer en idé om, hvordan det i hvert fald sådan, fysisk ser ud. Det store arbejde, jeg var så heldig at få overragt i går, rapporten med anbefalingerne. Så har vi kortlægningen af indsatsen for mennesker med sindslidelser i dag, og en analyse af, hvordan har udviklingen været med diagnoser, med behandling, med medicin osv. Det er godt at blive klog af, og det er helt rigtigt, Poul, vi har aldrig haft så godt et overblik. Før vi har aldrig haft så kloge analyser, så gode anbefalinger. Nu lægger jeg dem lige ned igen, med at tage dem med op til bordet i paneldebatten. Og til alle jer, der sidder og får lidt sved på panden over så mange sider, vil jeg sige, jeg har 1000 eksemplarer af resuméet eller Pixie-udgaven, når man vil. Det er nogle lidt længere end mine børns Pixie-bøger, men har vi med til jer her og ligger derude, og vi opfordrer alle sammen til at få en med hjem til jer selv, og måske, jeg ved ikke hvor mange I er, hvis der er nogen tilbage, kan vi tage nogen med til folk i jeres netværk. Fremtiden for mennesker med psykiske lidelser ser bedre ud. Ser bedre ud, end da jeg stod her for et år siden og talte til psykiatritopmødet. Det er jo store ord og indlede med lidt af en påstand at stille sig op med, men siden vi var samlet her sidst, der er der sket noget. I går, der fremlagde Psykiatriudvalget deres rapport for den, jeg lige har forklaret jer om, til regeringen. Og udover at der er utrolig mange konkrete ting at gribe fat i, så er der måske overordnet noget, der er meget vigtigt, og det hører jeg også Poul sige. Det er en rapport, der sætter en ny ramme og en ny retning for psykiatrien. I har fået beskrevet hovedtrækkene fra Poul. Jeg vil også knytte et par ord til den. Og det vil jeg, fordi der er tale om et historisk stykke arbejde. Aldrig nogensinde før i Danmarks historien har så mange aktører, patienter, pårørende, ministerier, fageksperter, regioner og kommuner været samlet i et arbejde om det psykiatriske område. Og for første gang nogensinde har vi ved alle de gode menneskers hjælp fået en omfattende viden om de indsatser, vi som samfund giver mennesker med psykiske lidelser, med psykisk sårbarhed, på tværs af regioner og kommuner, praktiserende læge og alle de andre indsatser. Og vi har aldrig før, hvilket jo er nok så vigtigt, haft så godt et grundlag, som vi har nu, for at få tilrettelagt og udviklet vores indsatser. Så de virker, så de gør gavn for dem, det handler om, de psykisk sårbare. Og derfor tør jeg godt stå her i dag og sige, at fremtiden ser bedre ud. Da jeg nedsatte udvalget for 1,5 år siden, der var der med beskeden om, at nu skulle barn sættes højt, der skulle tænkes nyt, plejer skulle udfordres, rykkes ud af busken, og at det skulle ske ikke kun med inddragelse af fageksperter, læger på området. De er vigtige, men det skulle også ske med inddragelse af hverdagseksperterne. Dem, som systemerne og indsatserne er til for, ja, de skulle bidrage, de skulle deltage med den viden, der findes hos brugerne af psykiatrien og deres pårørende. Og det er jo jer, der sidder her i salen i dag. Det var en vigtig og stor opgave, udvalget fik. Psykisk sygdom er samlet set den største sygdomsbyrde, som økonomerne vil kalde det, for vores samfund. Større end både kræft, større end hjerte-kar-sygdomme. Og derfor er den også, for at gå væk fra økonomsproget og over til vores helt almindelige sprog, årsag til alt for mange fristede drømme, for mange tidlige dødsfald, for mange kære, der bliver taget for tidligt fra deres familie, for mange erhvervskarrierer, der stopper, før man egentlig selv var klar til det, for mange uddannelser, der bliver droppet, før man ordentligt var kommet i gang og selv havde valgt. Og derfor var det vigtigt for mig, at udvalget satte barren højt fra start. Og jeg må sige, at jeg synes, at udvalget er kommet i mål. Også selvom det har været hårdt arbejde. Jeg husker en avisoverskrift fra tidligere uge, hvor der var en af udvalgets prominente medlemmer, der ligefrem sagde, at Dalen Dullen havde krævet noget. Poul, og det er en beskrivelse, jeg kan genkende. Jeg har jo løbende snakket med jer alle sammen i udvalget, og I har knoklet. Psykiatriudvalgets arbejde bidrager til et nyt syn på mennesker med psykiske lidelser. Rapporten fremhæver, at selv alvorlig psykisk sygdom, det er ikke nødvendigvis det samme som en kronisk sygdom eller et varigt handicap. En gang syg i sindet er ikke altid syg i sindet. Selvom man har en psykisk lidelse, og også hvis man tilhører den gruppe, hvor den er blevet kronisk, eller hvor den er rigtig langvarig, så kan man sagtens få et godt liv på lige fod med alle andre.
hvis man får den rigtige behandling, og hvis man får den rette støtte, vel at mærke. Derfor så skal vi i de kommende år fokusere benhårdt på at styrke fagligheden i indsatsen og arbejde målrettet på metoder, som er de rette og de rigtige, som er dem, vi kan se virker for de mennesker, det her skal virke for. Det gælder på sygehuset, det gælder hos egen læge, det gælder i høj grad alle de steder, man kan sige, at kommunen har ansvar for. Det gælder på arbejdspladserne og i fritidslivet. Og vi skal inddrage patienter og pårørende og de frivillige langt mere i indsatsen. Og mere borger, mindre patient skal være udgangspunktet og den røde tråd for alt det arbejde, vi laver. Vi skal have som udgangspunkt, at alle har noget at bidrage med til fællesskabet, selvom vores forudsætninger selvfølgelig varierer over tid og mellem mennesker, så er vi jo forskellige alle sammen. Velfærdssamfundets tilbud om støtte og behandling skal have fokus på de indsatser, som giver mening for den enkelte. Med fokus på ressourcer, med fokus på aktiv deltagelse frem for begrænsninger og passiv modtagelse af hjælp, fordi det er sødt for en, som Poul beskrev det. Det skal både være velfærd og selvværd, der præger vores indsatser. Og hvad betyder det så konkret for den fremtidige indsats? Ja, det betyder f.eks., at man i folkeskolen skal have fokus på 15-årige Maries ressourcefragt for begrænsninger, også selvom hun har fået en diagnose med ADHD. Og selvom hun har den diagnose, den overfrakke på, ja, så skal hun støttes i at gennemføre den erhvervsuddannelse, hun gerne vil have. Ja, det betyder, at hun selv og hendes mor, måske hendes bedste veninder, skal inddrages aktivt, så udgangspunktet fra start er både deres og Maries ressourcer, ønsker og behov. Og det betyder, at Marie og hendes mor ikke skal sidde i venteværelset, når behandlingsplanen bliver udarbejdet. Det betyder også, at Marie, når hun er færdiguddannet og engang skal have et job, skal mødes af en arbejdsplads og kolleger, der bakker op og gør det muligt for Marie at bidrage og bruge de styrker, hun har. Og endelig så betyder det, at Marie skal opleve, at hun kan have en hverdag, hvor hun fungerer. En hverdag med livskvalitet, en hverdag, hvor hendes styrker og svagheder kan få lov at definere hendes liv på samme fod, som det gør for alle andre. Og hvis hun får den rette støtte, hvis der er den rette tilgang fra alle omkring hende, i skolen, når hun kommer på arbejdsmarkedet, hvis hendes venner kan få lov til at spille en rolle, hvis hendes familie kan blive aktivt inddraget, ja, så tror jeg på, at vi kan lykkes med det. Og det er nok en vigtig erkendelse, at vi alle sammen har et ansvar i forhold til at få indfriet ambitioner om, at mennesker med psykiske lidelser og problemer får en så almindelig hverdag som overhovedet muligt. At de skal støttes i at komme sig og skal inddrages og selv have afgørende indflydelse på den behandling, de får. Det er det ansvar, vi skal løfte, og som vil fylde den nye rammeretning for indsatsen med mennesker med psykiske lidelser ud. Så jeg synes, det er ret godt gået, hvis man må sige det på beskedent jysk, at det er et enigt udvalg, der nu står bag næsten 90 forslag, som peger fremad og peger på en styrket indsats. Der har været mange forskellige holdninger undervejs, der har været mange forskellige meninger undervejs, hvilket jo er helt naturligt, når man har våget at sammensætte et udvalg så bredt, som regeringen her har gjort. Der er nogen, der synes, der har været for meget fokus på den sundhedsfaglige behandling. Der er andre, der synes, der har været for lidt fokus på det. Men det lykkes at stå sammen på trods af det. Og ved I hvad? Det har psykiatrien brug for. Psykiatrien har brug for sammenhold frem for skyttegrave. Så som minister og medlem af et parti, der sidder i regeringen for første gang, så ved jeg alt om, at det kan være svært at indgå kompromiser og skulle stå på mål for det. Men jeg ved også, at det betaler sig at sidde med ved bordet. Der hvor beslutningerne bliver taget, eller der var de i det her tilfælde, der var forslagene til en forbedret indsats, bliver produceret til en regering, der venter nysgerrigt. Det vil jeg bare sige, det synes jeg alle har gjort godt i udvalget. Og vigtigst af alt, så vil jeg sige meget klart, at den enighed og det sammenhold, ikke bare blandt de 5, men i psykiatriudvalget gennem det forgangne 1,5 år, selvom vi har diskuteret, selvom vi har knoklet, selvom vi har holdt maratonmøder på 2-cifrede timetal, har jeg jo hørt rygter om, ja, så er det den enighed, I har kunnet vise til sidst med en fælles rapport, der tjener den videre indsats for mennesker med psykiske lidelser bedst.
Psykiatrien har brug for sammenhold, ikke skyttegrave. På baggrund af de kortlægninger og analyser, som udvalget har foretaget, så peger udvalget på 10 væsentlige udfordringer. I kan se dem i det resumé, jeg viste tidligere, det er det lille orange, som jeg kom til at kalde for Pixiebogen. Men jeg vil kort nævne nogle af dem, som jeg også ser som de væsentligste udfordringer. Borgere og civilsamfund og pårørende inddrages for lidt. Der mangler sammenhæng i indsatsen for borgeren, både i og på tværs af sektorer. Der er en for uensartet kvalitet på tværs af landet, og også inden for den enkelte region og den enkelte kommune. Og der er for lidt viden om, hvad det egentlig er, der virker, og hvad der ikke virker. Der anvendes for meget tvang. Det var nogle af de udfordringer, udvalget peger på. Og jeg vil give udvalget ret i, det er nogle væsentlige udfordringer, vi står overfor. Jeg vil her i dag gøre 4 nedslag, som jeg ser som fuldstændig afgørende for den fremtidige indsats, og på den måde også løfte sløret lidt for, hvad jeg mener, der skal være afsættet for en kommende handlingsplan. Jeg kan ikke lancere den i dag. Det vil også være en kende useriøs og få timer efter at have fået overleveret jeres store arbejde, men jeg vil løfte sløret for lidt af det. For det første. Borgere, pårørende og de frivillige foreninger er en væsentlig ressource i indsatsen, og det viser udvalgets rapport. Hvis jeg nu bliver ramt af en alvorlig psykisk sygdom, og det kan jo ske for os alle sammen, så vil jeg jo ikke holde op med at være mor til 2 søde små børn. Jeg vil ikke holde op med at bo på Amager, hvor jeg bor. Jeg vil ikke gå fra min mand, det håber jeg da ikke. Og jeg vil forhåbentlig heller ikke miste mit arbejde, som jeg holder meget af. Jeg vil stadig være mig selv. Jeg vil stadig være Astrid, som også står her i dag. Og jeg vil have et meget stærkt ønske om, at den hjælp, jeg måtte få, vil tage udgangspunkt i lige præcis den, jeg er, og de ressourcer, jeg har. Og så tror jeg ikke bare, jeg har det. Så tror jeg også alle jer, der sidder her i dag, har det. Så tror jeg faktisk, alle danskerne har det, hvis vi kunne gå ud og spørge dem. Og derfor er det så vigtigt, at borgeren kommer til at spille en meget aktiv rolle i de valg, der bliver truffet omkring behandlingen. De giver simpelthen bedre resultater. Både i Danmark og i udlandet, der gør man sig erfaringer med at anerkende først og fremmest borgeren selv, men også de pårørende som en vigtig nøgle til en effektiv indsats. En gennemgang af forskningsprojekter, som man også kan læse om i rapporten, viser for eksempel, at hvis man inddrager pårørende på den rigtige måde, så betyder det, at andelen af mennesker med psykiske lidelser, som oplever et tilbagefald, at det kan reduceres med 45%. Det er et stort tal. Det er bare et tal, men prøv at tænke på nogle af de mennesker, I kender, I har tæt på, som kan slippe for at falde tilbage til en sygdom, der har plaget dem så meget. Samtidig så kan de frivillige foreninger noget helt særligt. De kan i højere grad have en ligeværdig relation og være i total øjenhøjde med den borger, der har en psykisk sårbarhed eller en sygdom. De kan måske, det tror jeg, der være mulighed for, i højere grad nå ind til Peter, som er på vej ud fra et sidespor, som bliver væk fra sin læreplads, er pisse træt af autoriteter, der fortæller ham, hvad han skal gøre, ryger for meget hash, isolerer sig, og i virkeligheden alt sammen gør det, fordi han har en angst, der ikke bliver behandlet, og han måske heller ikke har indrømmet over for sig selv. Jeg tror på, at de frivillige foreninger på en anden måde kan få fat i ham, kan få ham i øjenhøjde. Og derfor, for Peters skyld, og for alle de andre, der har brug for, at vi gør det bedre i den tidlige opsporing, og i at holde folk fast i behandlingen, for det tror jeg også, de frivillige vil kunne hjælpe Peter med. Hold fast i den behandling, han har brug for. Ja, derfor skal vi inddrage de frivillige foreninger og de pårørende langt højere grad, end vi gør i dag. Også digitale løsninger skal have en større plads i vores indsats fremadrettet. Brugen af apps, brugen af iPads, internet, det kan være et rigtig godt redskab til hjælp til selvhjælp. Det kan være et godt redskab til at komme i hurtig kontakt med sine behandlere, sin bostøtte eller sine venner. Det kan gøre det mere praktisk for Hanne i Hvide Sande og få samtalerne med psykologen, der sidder ikke bare i Ringkøbing, men helt inde i Herning. Det kan gøre det lettere for Bent at huske alle de ting, han skal, når han har noget elektronisk, digitalt dimsedutteri, han alligevel sikkert bruger til alle mulige andre ting, jeg synes er spændende, der hjælper ham med at huske det hele. Vi skal altså tænke i nye baner. Vi skal omfavne den teknologiske udvikling på det her område, ligesom vi har travlt med at gøre det på det somatiske område, så vi bedst muligt kan støtte borgerne i at mestre sit eget liv. Være herre over både sygdom og alt det andet, der skal fylde i livet.